Vi vil nu bevise, at når f af x lige sinus til x, er differentialkvotienten f mærke x lige cosinus til x. Og det her, det starter vi med at lave et koordinatsystem i enhedscirklen. Her. I det her tilfælde der er x-aksen cosinus til x, og y-aksen er sinus til x. I det her tilfælde der er x0 en vinkel. Den tegner vi her. Sinus til x0 kan nu tages fordi, og tegnes, fordi den ligger lige over for retningspunktet her. Så det her er altså sinus til x0. Vi vil nu tegne delta x, der er en ekstra linje i forhold til x0 her. Og vi kan nu tegne sinus til x0 plus delta x heroppefra. Så det er altså sinus til x0 plus delta x. Vi kan nu bruge trætrinsreglen, og den siger jo, at delta y, den er lige med f af x0 plus delta x minus f af x0. I vores tilfælde hedder den her sinus til x0 plus delta x minus sinus til x0. Delta y her, det er den her længde. Og vi kan nu konstruere en trekant her, derfor da vi ved, at den her længde her er den samme som den her, så laver vi altså trekanten her. Det hedder A, B, C, hvor længden AC er den samme som delta y. Som Anna fortalte os før, har vi nu fundet første trin i trætrinsreglen, som er delta y, som er lige med siden af AC. Andet trin, det er nu at finde differentialkoefficienten og reducere mest muligt, og det er delta y over delta x, og det ved vi allerede nu, at det er siden af AC over delta x. Det vi vil nu er at finde en anden måde at skrive længden af AC på. Og det vil vi gøre ved hjælp af periferivinklen her, som ligger der, og der ved vi, at periferivinklen, det er middelværdien af denne her vinkel, altså x0, og denne her, altså delta x plus x0. Og der har vi så en regneregel, der siger, at hos liggende over hypotenusen, i det her tilfælde, der er det så længden AC over længden AB. Og så kan vi skrive, at vi ved det her, at cosinus til V, det er så lige med længden AC over længden AB. Og så kan vi isolere AC og sætte ind her. Så det vil sige, at længden AB gange cosinus til V over delta X. Vi ved nu, at der gælder for en periferivinkel, at V er lige med en halv X0 plus delta X plus X0. Og det er så lige med X0 plus en halv delta x. Det kan vi nu sætte ind herop, så vores andet trin, det bliver delta y over delta x, som så bliver lige med længden ab gange cosinus til v, som vi fandt hernede, altså x0 plus en halv delta x over delta x. Trin 3 er nu at finde differentialkoefficienten, hvis grænseværdien eksisterer. Det vil sige, at vi siger f mærke af x0, og så laver vi limes af delta x gående mod 0, som er længden af ab gange cosinus til x0 plus en halv delta x over delta x. Så ved vi nu, at vinkeltilvæksten bliver lille, når længden af linjestykket AB går mod længden af buestykket AB. Det
Det vil sige, at når vinklen her, delta x, bliver mindre, så kommer de to sider her tættere på hinanden. Og det vil sige, at vi kan skrive limes sådan her. At delta x gående mod 0. Og så erstatter vi delta x med længden af AB. Så det bliver delta x gange cosinus til x0 plus en halv delta x over delta x. Og her der går delta x så ud med hinanden. Og tilbage der har vi limes af delta x gående mod x0 er lige med cosinus til x0 plus en halv delta x er lige med cosinus til x. Og så har vi bevist vores bevis.